Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal, og velkommen tilbage til en ny video. I dag så har jeg en showcase til jer for The Sims 4 Gymnasieår. Vi lige helt hopper i gang med at lige sige tusind tak til EA Creator Network, som har givet mig en kode til den her pakke, så jeg kan lave de her videoer her til jer derude. Vi starter med det første her, hvor vi altså lige læser, hvad der står. Så velkommen til The Sims 4 Gymnasieår. Oplev gymnasielivets op- og nedture. Deltag i timerne, lær din lærer at kende, hæng ud i kantinen og indret dit skab. Ikoniske teenageøjeblikke. Dans hele natten til galafesten og deltag i dimensionsceremonien med venner og familie, for venner for livet, deltage i fritidsaktiviteter og opleve puberteten til mange rosebaneture. Brystposen. Gymnasiet er den perfekte tid til at eksperimentere. Find mod til at invitere dit crush ud på en date eller til at kigge. Teenager prøver at finde sig selv, og, der kan være konsekvenser ved at lave ballade eller snige sig ud, så vær varsom. Udforsk din stil. Gør dit soveværelse til dit eget, planlæg tøjsæt og bliv simfluencer. Teenager kan tjene penge på at sælge og hype tøj, som de selv har designet på Trendy hjemme, eller på Trendy appen, hjemme på teenageværelset, der nu er blevet endnu mere interaktivt. Og så imens jeg snakkede, så er der kommet de her billeder herude på skærmen. Og jeg tænker lige bare, at vi hopper ind i Creator Sim for at se, hvad der altså gemmer sig derinde. Vi er inde i Creator Sim, og de første ting, jeg lige vil vise, det er altså de her nye stræbner, vi har fået. Fordi vi har fået fire nye stræbner, og den første det er at leve hurtigt. Denne sim går efter at få mest muligt ud af livet ved leve bekymringsfrit og uden regler. Og så har vi så beundret ikon. Denne simmer vil gerne være trendsetter, populær og indflydelsesrig, et sandt ikon. Og så har vi den næste dramalama, som er denne simmer elsker drama. Og så har vi så målorienteret. Denne simmer vil gerne være den bedste, høje karakter, yep, sport, yep, penge, yep. Yep, vejen til succes er ved at blive brolagt. Okay, ja. Så det er altså de fire nye, vi har fået. Og jeg tænker faktisk bare, at vi tager den her beundret ikon her. Og udover det har vi også fået nogle nye egenskaber, og den første det er festabe, så har vi social akavet, og så sidst, men ikke mindst, der har vi så den, der hedder overpræsterende. Så det er altså de tre nye egenskaber, som vi får med i den her nye pakke. Og derover så får vi altså også ind under den kategori, der hedder vælge ting, du kan lide og ikke kan lide, der har vi fået den her, som hedder mode, og der kan vi så vælge det her med, at man godt kan lide country mode, poleret mode, hipster mode og så videre. Så det er altså også det, vi har fået. Men nu skal vi videre til det spændende, fordi så skal vi altså se, hvad der er kommet i Creator Sim. Og jeg tænker, vi starter med det kvindelige her, og hvis vi kigger på håret her, jeg glæder mig så meget. Oh my god, this hair is so cute. Ej, jeg elsker den. Jeg elsker den så meget. Jeg synes, den er mega sej. I love it so much. Og så får den selvfølgelig også de her forskellige swatches. Ej, den her er så sød. Oh my god. Ej, hvor er det cute. Og så får vi så nogle, hvad hedder sådan noget, dreadlocks. Og der har vi altså fået de her flætninger her. Dreadlocks, ja. Rigtig smukke. I love it so much. Og så har vi også fået den her rigtig high ponytail med de her babyhår. Også rigtig cute. Ja, okay. Og så har vi også fået den her. Jeg ved ikke, den her elsker jeg så meget. Nok ikke lige den farve, men altså, jeg synes bare, den er så sej. Jeg elsker pandebåndet, og jeg elsker sådan de to totter foran. Så det er så simpelthen, det er så smukt. Ej, det er så cute. Og så kan I sådan selvfølgelig se de her swatches, der er her. Mega lækkert. Så har vi fået det her korte hår her, med sådan nogle flætninger, hvilket også er rigtig cute. Rigtig cute hår. Og så har den altså også en masse forskellige swatches. Så går vi videre til den her, som er sådan afrohår, krøllet afrohår. Ja. Med babyhår selvfølgelig, og så får sådan altså også i de forskellige farver her. Så har vi fået den her, og den her synes jeg er ret cute, men jeg tror den er lidt svær at bruge, fordi den simpelthen sådan hurtigt vil sådan se meget firkantet ud, men jeg kan rigtig godt lide selve sådan teksturet på håret, det synes jeg er mega fedt. Så har vi så fået den her her, som er sådan en kort sådan, hvad hedder sådan noget, knude? Nej, ikke en knude, knold. En kort knold. Og ja, den er også ret cute. Jeg elsker sådan selve detalje med det her, den her, hvad hedder sådan noget, bånd. Ja, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Og så går vi videre til den her, som er det samme som den, vi har her. De her flætninger her. Men den her har bare nogle forskellige farver på sig. Så der er lidt flere forskellige farver. Og nu kan jeg lige se, at her lavede jeg lige en fejl, kan jeg se. Nu skal vi lige vælge gymnasieår. Der var den. Ja, men så kan vi se. Rigtig smukt. Jeg elsker de for sådan forskellige farver, der kommer. Og så går vi videre herned. Der har vi fået den her. Og det er sådan en kort frisyr, er det jo. Den er også ret cute. Det er virkelig cute. Jeg tror ikke, jeg vil bruge den særligt tit, men altså, den er det lidt cute. Så går vi videre til den næste her. Den her synes jeg faktisk er ret cute. Jeg kan ikke lide selve sådan, hvad hedder sådan noget, selve stregen her. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. De her cuts her. Det er jeg ikke så glad for, men ellers kan jeg rigtig godt lide sådan selve stilen på håret. Det er mega sejt. Den her kan jeg slet ikke lide. Jeg kan slet ikke lide farven på den, og så kan jeg heller ikke lide, hvordan sådan selve
håret ser ud-agtig. Så det er ikke lige min yndlings. Jeg tror faktisk, min yndlings enten er den her, eller den her. Eller den her, eller den her, eller den her. Altså, der er så mange pæne. Jeg tænker, vi går med den her. Og derover ligner det også, at vi har fået noget nyt i ansigter, tror jeg. Ja, altså vi har fået nogle nye fregner, som I kan se. Selvfølgelig ligner de jo ikke. Selvom de ligner dem stadig. Altså, de er selvfølgelig blevet pænere end de normale fregner, vi har i spillet. Og sådan, det kan jeg godt lide. Altså, sådan, den her vil jeg nok ikke bruge særlig tit. Men jeg kan godt lide den her. Den ser lidt mere sådan realistisk ud, hvis det giver mening. Der har vi også fået den her studenterhat her. Afgangshat, dimensionshat. Hov, ikke en pølse. Selve dimensionshatten her. Og så har vi fået en bøllehat. Og bøllehatten fås altså i mega mange forskellige farver. Det synes jeg er mega, jeg elsker det. Altså det er mega fedt, at vi har fået en bøllehat. Hvis vi går videre til tilbehør her, har vi fået nogle nye briller. Sådan lidt nogle regnbuebriller faktisk. De er lidt søde. Så har vi fået en halskæde her. Ja, så har vi fået endnu en halskæde her. Den er ret sej. Den er lidt sej. Og så har vi fået sådan en choker her. Sådan med en kæde og sådan lås og så videre. Ja. Og så har vi fået endnu en halskæde her med sådan nogle forskellige... Ja, jeg ved ikke, jeg synes, det er ret cute. Jeg kan godt lide sådan de forskellige perler og farver og sådan noget. Mega sejt. Og så har vi fået en rose til den, når man selvfølgelig skal til prom. Så det er egentlig det, vi har fået i tilbehør. Og i make-up, der ved jeg, vi har fået lidt... Hvis vi lige fjerner brillerne her. Kan jeg gøre det? Tak. Godt. Og make-up, der, ja, altså, jeg glæder mig til det her. Jeg glæder mig simpelthen så meget. Fordi at vi har fået de her. Jeg synes, de er så smukke. Jeg elsker dem så meget. Jeg elsker sådan selve rhinestonesene. Endnu en gang. Jeg synes bare måske, at det ser lidt for sådan, hvad hedder sådan noget, underligt ud helt tæt på. Det ser meget sådan sløret ud og rigtig, ja, det ser ikke særlig godt ud mega tæt på. Og det synes jeg er lidt nederen. Det kunne være mega fedt, hvis det sådan var lidt pænere up close. Men ja, ellers så elsker jeg selve designet på dem. Og så har vi så fået de her, sådan lidt mere normalt makeup, vil jeg sige. Faktisk, det er jo også meget pænt. Jeg elsker de forskellige farver. Jeg elsker simpelthen sådan makeup. Ej, det er så fedt. Så har vi fået noget nyt eyeliner, og eyelineren her, den ved jeg ikke, det ligner ikke, at den sådan lige, det kan godt være, at der er måske en lille fejl på, eller et eller andet, det ved jeg ikke, om det er bare mig, der synes det, jeg ved ikke, om det ligner bare, at den er lidt for transparent, I don't know, men ellers er rigtig godt lige sådan selve stilen på den, mega fedt, I love it so much, og jeg elsker den lille farve her faktisk. Så har vi så en anden eyeliner her, som er sådan meget ikonisk, rigtig kraftig eyeliner, og ja, det er selvfølgelig den, der er her. Og den fås også i de her forskellige rigtig mange farver her, som I kan se. Og jeg elsker simpelthen den lille af, den er simpelthen så sej. Og så har vi fået noget blush. Og blushen her, ja, som I kan se, den er over hele en simmers ansigt. Og ja, den er meget fin. Nu går vi videre til det næste, og det er så toppe. Og ved toppe her, jeg kan måske starte ved udvalgte sæt. Der har vi selvfølgelig den her her. Så har vi den her. Og vi har den her her. Og så har vi den her sådan rektor-sæt her. Og så har vi en skolepige. Endnu et sæt. Vi får så mange simpelthen. Ej, hvor sejt. Ja, og det samme med den her. Og ja, det var de sæts, vi har fået. Og altså, vi har fået så mange. Først så har vi fået det her cheerleader-kostyme her. Og så har vi fået sådan en tie-dye-sweater. Og vi har fået en denim-jakke. Og vi har fået endnu en sådan, hvad hedder sådan noget, cheerleader-kostyme. Så har vi fået de her, den her top her, som man faktisk kan bruge både til træning og generelt også bare til rigtig meget andet. Og den er også ret cute, den kan jeg rigtig godt lide swatchesne på. Så har vi fået den her skjorte her, eller ikke skjorte, hvad hedder sådan noget? Jeg elsker sådan ja, paljetterne og så sådan selve mesh-toppen indenunder, så det er mega fedt lavet. I love it so much. Den sorte farve her, mega, mega pænt. Og så har vi så fået den her uniform her, som I kan se. Ja, hvis man gerne vil have en simmerske uniform på i skole, så har vi fået den her crop top her. Ja. De her forskellige farver. Så har vi fået den her her. Og den her er simpelthen så sød. Oh my god. Jeg har ikke sådan rigtig sådan set super mange ting, der er i Creator Sim. Så det er mega fedt at sidde og se det her. Det er mega sejt. Jeg elsker dem så meget, det her. Oh my god. Hvor var det, den her var? Jeg tror, det er den brune her, jeg skulle lide. Eller den grønne. Eller var det den her? Jeg tror, det var den her, jeg skulle lide. Altså, to be honest. Det er alle sammen, de ser mega sejt ud. Jeg elsker simpelthen det her. Og så har vi den her. Den her er jeg ikke så stor fan af, faktisk. Det er jeg virkelig ikke. Typisk er jeg ikke så stor fan af sådan sportstøj i Sims. Det er det, jeg prøver at sige. Så går vi videre til den næste, og det er så den her. Og den kan jeg rigtig godt lide. Den er lidt cute. Og så er der selvfølgelig en masse forskellige swatches. I love that. Og så selvfølgelig også nogle helt plain swatches. Så har vi så det her, som også er endnu sådan uniformagtig. Og så har vi fået nogle flere... Jeg ved ikke lige, hvad det her det skal være. Jeg tror måske, det er bare sådan en klubs... Eller sådan skoleklubs
t-shirt, maybe. Og ja, ligesom det her med skak og så videre. Så ja, og så er der også noget mere skak. Oh my god, nu går vi videre til den her. Ej, jeg synes, den er mega sej. Jeg synes, den er så sej. Jeg elsker seriøst, altså sådan, den er jo selvfølgelig blevet hæklet, og det er mega sejt, og jeg elsker, at det ser mega sejt ud. Virkelig sejt. Oh my god, den grønne farve her er så smuk. Så går vi videre til den her, og ved ikke, altså jeg vil ikke rigtig bruge det her, så ja. Så har vi så den her, sådan lidt skjorte med sådan en crop top indunder, mega fedt. Ej, hvor er det smukt. Ah, I love it so much. Det her kan man for eksempel også bruge til sådan noget sportstøj, hvis man gerne vil det. Og ellers også bare til normal wear. Så har vi så den her. Jeg ved ikke, hvad det sådan noget hedder her. Jeg glemmer det hele tiden. Sådan en vest. Det er en vest, ja. En vest her. Den er, oh my god. Farven her er så smuk. What? Oh, okay. Jeg må virkelig sige, at der er en masse cute ting allerede. Så har vi selvfølgelig også fået den her her. Den her vest her. Den her vest ligner så meget noget, jeg for eksempel vil have. Det er mega sejt. Jeg elsker, synes de her, sådan, det her print på den. Mega fedt. Så har vi fået den her mesh top her, som er, jeg synes også, den her er mega cute. I love it so much. Ej, hvor er den sej. Ej, jeg er faktisk super chokeret over sådan de ting, vi har fået. Så har vi selvfølgelig også fået den her cheerleader-dragt her. Den er jeg lidt ligeglad med. Ja, så har vi fået den her, og den er jeg ikke så stor fan af. Det må jeg sige, det er jeg virkelig ikke. Jeg ved ikke, det er jeg virkelig bare ikke. Så har vi fået den her, som er lidt cute faktisk. Den kan jeg rigtig godt lide. Ej, hvor er den sød. Og så har vi fået den her, sådan en habitjakke, eller sådan generelt sådan smoking habitjakke. Jeg tror, jeg vil kalde den en habitjakke, med et sådan crop top indunder. Så har vi fået endnu en top, endnu en sådan crop top, rigtig cute. Oh my god, ej, den her farve her. Jeg ved ikke, jeg begynder at blive rigtig glad for lilla. Og så har vi altså den her pelsjakke her, som I kan se, den er også ret cute. Oh my god. Jeg ved ikke lige, hvor tit jeg vil bruge den, men jeg kan godt lide nogle af de her swatches til den. Så har vi så den her, som jeg ikke vil bruge. Jeg ved ikke, det er bare slet ikke mig. Altså sådan, ja, det er bare, måske den her, men ellers de andre, no thank you. Så har vi den her, sådan den her sweater her, med nogle forskellige ting på. Så har vi endnu en sådan crop top. Den her synes jeg er vildt sej. Oh my god, ej, hvor den sej. Oh, de brune farver, I love them. Godt, så går vi videre ned. Så har vi sådan en, hvad hedder så, smoking. Ja, og vi har en vest her, som I kan se. Der er selvfølgelig ikke noget bagved. Jo, der er et lille bælte her. Så har vi fået det her cheerleader kostume her, som I kan se. Yes, yes, yes. Og så har vi fået endnu mere sportstof. Det her sportstøj hedder det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger stof. Sportstøj ser ret sejt ud. Det synes jeg ser virkelig sejt ud. Altså, sådan, det er meget sådan krom og så videre. Så det kan jeg godt lide. Og så har vi så fået det, der ligger her. Og det er, jeg ved ikke lige helt, hvad jeg synes om det faktisk. Altså, jeg kan godt lide nogle af de her forskellige swatches på den. Ja, men jeg ved ikke, måske det her ser lidt for underligt ud. Jeg ved ikke, det ser bare lidt for underligt ud, det der er her. Så måske, hvis den var lidt højere optryk, det ville se så underligt ud. Og så har vi altså også fået de her forskellige her, som jeg altså ikke lige kan åbne op her. Men ja, der har vi fået en masse sådan nye toppe, mega fedt. Så har vi fået fuld krop. Der har vi altså fået den her chili-systems-tingling. Og så har vi fået den her kjole her. Ej, den ser så smuk ud. Oh my god. Hvor er den pretty. Ej, den er virkelig pretty, den her. Virkelig pretty kjole. Oh my god. Ja, så har vi fået den her sådan overall, eller ikke overall, sådan en overdel. Jeg ved ikke, hvad jeg vil kalde det. Fuldkropsting, som man måske kan bruge til noget regnvejr, eller måske bare noget sport. Det er lidt lige meget. Så har vi fået den her lille kjole med sådan en top indunder. Ja, og den fås altså også i nogle forskellige farver. Jeg kan ikke trykke på dem, så den fås i sådan nogle rigtig cute farver. Jeg elsker den her. Så har vi fået en dimitteringskjole. Så har vi fået, jeg ved ikke lige, den her kan jeg ikke lide. Det kan jeg faktisk ikke. Måske den her swatch. Den synes jeg er fin. Så har vi fået endnu et cheerleader kostume. Ja, så har vi fået den her. Og jeg ved heller ikke lige med den her. Jeg ved ikke lige, om det er noget for mig. Jeg kan ikke lide den. Nej, det kan jeg virkelig ikke. Så har vi fået den her, som jeg heller ikke kan lide. Jeg ved ikke. Ja, jeg er bare ikke lige til den her stil her. Den her derimod kan jeg rigtig godt lide. Den synes jeg er mega cute. Virkelig cute. Især den her. Okay. Oh my god. Og så har vi så fået den her her, som er sådan en, ja, en overdel, vil jeg jo faktisk kalde det. Sådan en rigtig lang, tyk, oversized sweater. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger tyk. I don't know. Men oversized sweater. Rigtig sejt.
Og så har vi fået den her kjole. Den her kjole har jeg glædet mig så meget til, siden jeg så den i traileren. Den er seriøst så beautiful. Oh my god, look at it. It is so beautiful. Ej, jeg elsker det her snit, der er her. Det er simpelthen så smukt. Og jeg ved ikke, hvad man vil kalde den her. Det er jo selvfølgelig en kjole og så en sweater udenpå. Jeg kan godt lide sådan selve blandingen af det faktisk. Det er lidt sejt. Det er en smule sejt. Så det var altså sådan de kjoler fuld krop, vi har fået. Så har vi fået nogle nederdele. Nederdelen her kan jeg ikke rigtig godt lide. Gav det mening? Jeg kan i hvert fald ikke lide den. Og så har vi fået den her ned, eller de her shorts her, som jeg faktisk har det fint med. Jeg havde måske sådan ønsket, at den måske var lidt anderledes hernede i bunden. Jeg ved ikke lige, hvordan anderledes, men måske en smule. Og så har vi fået den her nederdel her. Meget ikonisk nederdelen, vil jeg sige. Den er meget fin. Så har vi fået den her. Ja, den er lidt for nedringet. Og det samme med den her. Nedtaljet. Så har vi fået den her. Og jeg vil ikke rigtig bruge det til min simmer overhovedet. Så har vi fået den her, som jeg måske vil bruge lidt til min simmer. Det er sådan, den er lidt cute. Dog kan man ikke skifte farve på den. Så har vi fået den her nederdel her. I sådan nogle forskellige farver. Altså, jeg ved ikke, jeg kan godt lide selve kæden her på, men jeg ved ikke lige, hvor meget jeg vil bruge det her. Og så har vi så fået den her nederdel her. Den her lidt skæve nederdel. Jeg ved ikke, om det er det, man kan kalde den. Men den er i hvert fald ret så cute. Og så har vi fået den her, de her bukser her. Og bukserne her, jeg kan godt lide dem. Altså sådan, det minder mig lidt om de kits, vi har fået, hvor vi har fået sådan nogle satinbukser her. Og de ser faktisk virkelig seje ud. Det må jeg sige, de ser virkelig seje ud. Så har vi fået den her underdel her. Eller ikke underdel, den her nederdel, som også er ret så cute. Og så har vi fået de her bukser, de er lidt for, endnu en gang, de er lidt for lavtaljet. Det er de simpelthen, de er lidt for lavtaljet til min smag. Så har vi fået de her, som jeg synes er mega seje. Jeg elsker sådan selve ideen med det her fishnet, og så er der sådan oversized bukser, som sådan går lidt lavtaljet, mega fedt, mega fedt. Det er den her måde, jeg godt kan lide, at de ser ud på. Mega sejt. Og ja, man kan få min masse forskellige swatches. Så har vi de her skinny jeans her. Ja, jeg er ikke så meget til dem, vil jeg sige. Det må jeg sige, det er jeg virkelig ikke. Så man kan jo sagtens bruge dem, men det er bare ikke lige mig. Så har vi fået noget sådan en rigtig corming outfit her, og nogle corming bukser. De er ret cute. Og så har vi fået de her bukser her. Og bukserne her, det er lidt sjove, fordi at jeg ved det her. Jeg synes, det ser så cute ud. Det ser simpelthen så sødt ud. Oh my god. Ja, de her bukser er virkelig smukke. Og så har vi fået de her bukser her. Sådan nogle tie-dye bukser, som I kan se. Og så har vi fået en nederdel. Ja, med paljetter på. Vi har fået sådan en længere nederdel. Ja, med nogle forskellige ting på. Åh, oh, okay. Og så har vi fået sådan en sports underdel. Er det jo faktisk lidt, som vi har til overdelene, som matcher lidt. Og så har vi fået den her, de her business bukser her. Der har vi simpelthen fået en ting, og det er altså den her lille ting, som man kan bruge til, når man har prom og så videre. Den er ret cute. Ja, jeg vil i hvert fald kun bruge den, når jeg har prom, ikke rigtig ellers. Så har vi fået nogle sko. Og sko har vi altså fået et par. Nej, vi har faktisk fået to. Vi har fået de her rigtig høje klipklapper. Eller sådan nogle sandaler faktisk. Det er nok lidt mere sandaler. Og ja, de er ret cute. Og så har vi fået de her sko her, som minder lidt om sådan Dr. Martens, vil jeg faktisk sige. De er lidt cute. Jeg kan rigtig godt lide dem. Det kunne også være mega fedt, hvis vi kunne få nogle, der var sådan støvlet-agtigt. Det kunne være så sejt. Så jeg tror umiddelbart, at det er det, vi har fået til kvinderne. Jeg ved ikke, om vi har fået nogle nye tatoveringer. Det kan godt være, at vi har fået. Vi har i hvert fald fået armhår. Armhår. Det tror jeg, det hedder. Ja, som I kan se, mega sejt. Og det kommer selvfølgelig også med i grundspillet, men hvis man har Discovery University, så får man altså de her to med her, som I kan se. Vi får det lige til at matche håret, så det er lidt brunt her. Men som I kan se, så er det altså de to, man har her. Og ja, så har vi noget mavehår. Der står et eller andet tortorsohår, eller sådan noget. Og ja, det fås altså også i nogle forskellige slags. Og det er jo ret cute. Skal vi lige se matchhår. Ja. Og så har vi fået noget ryghår, som I kan se. Ja. Og noget leg hair. Yes. Ja. Og nogle kropsarm, men det er ikke det, der er med i den her pakke. Så jeg ved ikke lige, hvor tit jeg vil bruge det her, men jeg synes faktisk, at sådan benene og selve, ja, det her med armen, det synes jeg er fint. Det kommer jeg altså at bruge rigtig meget. Så det var altså det, tænker jeg. Kan vi lige se, lige for en hurtig stund, om vi kan få nogle nye situationer. Det tror jeg umiddelbart ikke, vi har. Det ligner det simpelthen ikke, vi har. Det kan være, at det er mig, der sådan ikke kan se det, men det ligner det ikke, vi har. Så jeg tænker lige, vi går videre til mændene for at se, hvad de altså har inde i Creditsim. Hvis vi starter ved selve mændenes hår, så har vi fået de her dreadlocks her. Ja, i nogle forskellige farver. Så har vi fået
den her sådan hårde stil her, synes jeg er ret cute. Det er endnu en gang. Det kunne være mega fedt, hvis de sådan lavede en version, som ikke havde noget cut her. Og ja, så har vi fået den her, som vi også har til det kvindelige, og så har vi også fået den her skæg. Der har vi faktisk fået noget nyt. Og det er altså det, der er her. Der har vi fået sådan en mustache her. Så har vi fået det her. Faktisk rigtig cute. Jeg kan rigtig godt lide den her. Og så har vi altså også fået den her. Den her vil jeg ikke bruge særlig meget. Den her vil jeg nok bruge rigtig meget, faktisk. Og hatte, der har vi umiddelbart ikke rigtig fået nogen. Det tror jeg ikke, vi har. Jo, selvfølgelig lidt de samme, som der altså også ved, ved kvinderne. Og ja, tilbehør, der har vi altså også fået det samme, som I kan se. Og det har vi også ved makeup. As you know, så går vi videre til toppe her. Og ved toppe, der har vi altså fået lidt ekstra. Fordi at vi har fået den her skjorte her, er det jo faktisk. Og så har vi fået den her. Så har vi fået cheerleader-kostymet. Så har vi fået den her skjorte. Og den er der altså ikke flere farver på. Så har vi fået den her, som der altså også er til kvinderne. Så har vi fået den her, sådan uniformagtig her, skjorte noget. Så har vi fået den her oversized jakke, er det jo faktisk. Ja, så har vi fået den her, hvad hedder sådan noget vest, uniformvest. Så har vi fået endnu en jakke med noget satin lignende noget. Og så har vi fået endnu en uniform, sådan en skjorte uniform med slips. Og så har vi fået det samme her, som I kan se. Så har vi fået, den her vil jeg ikke bruge. Det vil jeg simpelthen ikke. Jeg ved ikke, det er ikke lige mig, det her. Så har vi fået endnu en sådan uniformsagtig noget. Og så har vi fået den her skjorte. Og så har vi altså også fået den her oversized sweatshirt. Det her det er også en sweatshirt, ikke en skjorte. Så det er også en oversized sweatshirt, det her, som vi også har fået. Så har vi fået det her. Okay, det er sådan en, det er sådan en suit. Er det jo faktisk, det er sådan en rigtig cute vest, faktisk, med sådan en sløjfe og nogle, jeg ved ikke, hvad de der, de hedder. Men ja, så har vi fået en mesh skjorte her, som I kan se. Ja, og så har vi fået den her, som faktisk, jeg synes faktisk, den er lidt cute, den her. Det må jeg sige, den er lidt cute. Så jeg rigtig godt lide de her swatches til den. Og så har vi fået den her her. Ja, sådan blonde værk, tror jeg faktisk, jeg vil kalde det. Og så har vi fået den her cheerleader costume ting. Og så har vi fået sådan en, hvad hedder sådan noget? Smoking. Jeg glemmer altså. Jakkesæt. Jakkesæt. Det er det, de hedder. Jakkesæt. Så har vi fået det her jakkesæt selvfølgelig. Og så har vi altså fået den her her, som vi også har til det kvindelige. Og så har vi endnu et jakkesæt. Og så har vi endnu et jakkesæt her. Bum, bagfra. Det er ens. Så har vi fået den her skjorte her. Den er ret cute. Jeg elsker skjorten. Jeg elsker de her, hvad hedder sådan, de her sleeves, der er. Det er mega fedt. Især de her tern og så videre, de her grafiske nogle. Det er mega fedt. Og så har vi fået en vest her. Ej, hvor er den så. Oh my god, that is so cute. Og endnu en vest. Ja, sådan en korset vest. Jeg ved ikke, hvad man vil kalde den her. Det er i hvert fald en vest. Og jeg ved ikke lige, hvor meget jeg vil bruge den her. Men sådan, jeg synes, det er ret cool. Jeg ved bare ikke lige, hvornår jeg vil bruge den. Ærlig. Vi går videre til fuld krop. Der har vi altså fået de her fire her. Vi har fået den her, som vi altså også har til det kvindelige. Så har vi fået den her dimensionskjole. Vi har fået de her cheerleader ting her også. Underdele. Der har vi altså fået en masse nye. Fordi vi har fået de samme shorts, der er til kvinderne. Så har vi fået de samme, hvad hedder sådan noget, cheerleader bukser her. Så har vi fået de her, hvad hedder sådan noget, bukser, de her sweater, nej, hvad hedder, sweatpants, det er de hedder, sweatpants. Så har vi fået den her, de her bukser her, med sådan rigtig sej kæde, det er ret sejt. Ikke lige den der swatch der. Den er sådan fin, den her. Så har vi fået de her shorts her, som vi faktisk siger, den er lidt, det er lidt cute, de her shorts her. Så har vi fået den samme, de samme bukser, de samme satin bukser, som vi kan se. Og vi har fået lidt ekstra her. Se, hvad er det? Ja, det har vi også fået ved kvinderne. Og det samme har vi også fået her. Ja, det er lidt sådan, det går lidt ens. Også fordi, at rigtig meget af det, vi får i Sims nu, det er faktisk unisex. Og det synes jeg er mega fedt. I love it so much. Der er rigtig mange af de ting, som gentager sig. Den her gentager sig så ikke. Den er ny, den her. Den har vi ikke fået ved kvinderne. Og ja, der er nogle af de her swatches, som jeg godt kan lide. For eksempel ligesom den her her. Så har vi fået nogle bukser her. Ja. Og vi har fået nogle flere bukser. Og nogle flere bukser. Og så har vi fået endnu flere bukser her, sportsbukser, så har vi fået nogle flere formal bukser, så har vi fået de samme tie-dye bukser, som der er ved finderne, og så har vi fået de her her. Dem her ved jeg ikke lige, hvad jeg synes om. Jeg ved ikke, I don't know. Det er måske bare ikke lige min stil, I don't know. Og tilbehør, der har vi altså fået den her igen, og så har vi altså fået de her sokker. Jeg tror faktisk, vi har fået de samme sokker til kvinderne faktisk. Det kan være, den bare ikke lige dukket op, men ja. Og så har vi altså fået nogle nye sko, og det er selvfølgelig de her sko her.
Og der burde vi vist også have fået dem, vi har fået til kvinderne. Det håber jeg, det er det, vi har. Nej, okay, det har vi ikke. Det er da lidt underligt, at vi ikke har det. Nå, men vi har i hvert fald fået armhår, og det er helt fint. Så det er altså det, vi har fået. Og børnene, der har de altså ikke fået noget nyt, sådan fuld krop og så videre. Det tror jeg ikke, de har. Lad mig lige se her. Nej, det ligner ikke det, de har fået noget. Det giver også god mening, for den her pakke handler jo ikke om børn. Den handler jo vitterligt om teenager. Men hår, der har de altså fået noget nyt. Der har de fået det samme hår, som der er altså kommet til kvinderne, hvilket jeg synes er mega fedt. Jeg synes, det er mega fedt, at vi får det samme. Fordi at, ja, altså børn kan jo sagtens have det her. Altså, det kan de jo sagtens. Så det synes jeg er mega fedt. Og hatte, der har vi ikke fået noget nyt. Tilbehør har vi heller ikke fået noget nyt. Men jeg tænker, det samme er der jo måske også ved tummelingerne, maybe. Måske har de også kun fået hår. I hvert fald ikke fået noget nyt fuld krop. Men hår, der har de altså også fået det samme, som I kan se. Og ja, det samme er der jo også ved mændene, drengene og så videre, som I kan se. Men det var altså alt det, der er inde i Create a Sim. Hvis I gerne vil se, hvad der er inde i byg, så har jeg altså et link her i kortet, hvor I altså kan se alle de genstande, vi får i byg. Og spoiler alert, vi får rigtig mange. Men i hvert fald, hvis I godt kunne lide den her video, vil jeg gerne smide videoen her et like, for det vil betyde utrolig meget for mig. Husk selvfølgelig også, at I er velkommen til at abonnere på min kanal og trykke på klokken lige ved siden af for at få en notifikation for fremtidige videoer, jeg uploader på min kanal. Glem heller ikke at følge mig inde på de sociale medier og join med meget gerne inde på min Discord-server. Der er et link til det hele nede i beskrivelsesboksen. Og jeg vil rigtig gerne høre, hvis I stadig ser med, hvad jeres mening er til de ting, vi har fået i Create a Sim. Jeg synes selv, at vi har fået en masse godt, og det ser ret sejt ud. Jeg kan rigtig godt lide mange af de sådan, forskellige stile, vi har fået, fordi vi har fået rigtig mange forskellige stilarter, hvilket jeg synes er mega fedt. Og ja, endnu en gang, tusind tak til EA Creator Network for at give mig koden her til den her pakke før tid. Tusind tak, fordi at I gad sig med, og så ses vi altså bare i min næste video. Hej hej!